Tobias. I'm so excited, dude. Nej. Kinesiske røvhul. Du skal have en stol i numsen. Sådan den halvtræller, jeg har deroppe. Ligger deroppe. Hun bløjer lort. Rigtig nok. Men Niels tror ikke på det. Fordi han ikke svin. Nej. Du må ikke tage billedet. Men film er okay, fordi så bliver bøflens ånd bred. Bøflens ånd bliver bred, ligesom Pocahontas. Det er så fed som en bøffel. Den er tyk. Dejlig. Så okay. Ja. Undskyld. Du vil ikke filme mere, Anders. Få gider ikke mere. Nej, pressen skal bare